Den jyske natur har gennemgået en enorm forvandling gennem de seneste århundreder. I midten af 1800-tallet er knap halvdelen af Jylland dækket af hede. På det tidspunkt skriver H.C. Andersen, Jylland mellem Tvindehave. Skynd dig, kom, om føje over heden, som en kornmark står. Og han fik ret. Efter krigen i 1864, hvor Danmark mister 40% af landets areal, tager opdyrkningen af heden for alvor fart. I 1866 stiftes Hedeselskabet, og medstifteren Dalgas pointerer, at hvad udad tabes, skal indad vindes. Fra da af bliver det nærmest en folkesag at få omdannet heden til frugtbar agerjord. Det er en hård udfordring, men hedens husmænd tager fat på sagen med foretagsomhed og flid. Der er mange marker, der har fået læ ved de hegn. Men i hovedsagen er den gerning, som er udført, en sådan, der vil komme efterslægten til gode. Og den er øget for fædrelandets skyld. Beskyttelsen fra den stride vestenvind er en forudsætning. Og hegn efter hegn bliver plantet. Hedeselskabets direktør Frederik Hank spørger. Og Fred Hansen, hvad skal det så til for at drive Sandjus landbrug i dag? Ja, det vil jo være naturligt allerførst at nævne læplantningen. Det er ganske afgjort, at det er nødvendigt. Mere og mere jord omdannes til frugtbar agerjord. Ploven her stikker 125 cm ned og bryder det hårde anlag. Men det er ikke kun den stride vestenvind, der giver problemer. Flere steder skal den fugtige jord drænes. Hedeselskabets rørlægningsmaskine kan lægge en halv kilometer teglrør om dagen. Plastikrør er det sidste ord i dræningsteknik. Maskinen lægger op til 2 kilometer om dagen. Det er nødvendigt at tilføre mergel til den sandede jord. Mergel indeholder en naturlig blanding af ler og kalk, der er nødvendig i agerjord. I Viborg opretter man Danmarks største jordbundslaboratorium. Her bliver der lavet 500 jordanalyser hver dag. Hedeselskabet yder en stor indsats, især ved tilplantning af de opdyrkede arealer, og de driver en række planteskoler. En af de vigtigste ligger ved Forvang, nordøst for Silkeborg. Endnu holder man håndkraften i ære. Men Hedeselskabet har også anskaffet sig et køretøj med 4 damer, der kører på skovtur i en skov, de selv planter. Store arealer bliver beplantet, typisk med rødgran. Efter 70 år er træerne modne til at komme en tur på savværket. Det bedste træ bliver brugt til tømmer, men der er også store mængder træ, som savværkerne ikke kan bruge. Så kan det måske bruges på Hedeselskabets fabrik i Brande, hvor der bliver lavet raftehegn. Træet kan også bruges til spånplader. Det automatiske anlæg kan producere 40 plader i timen. Hedeselskabet er også på udkig efter søer, åer og vandløb. Megen agerjord vindes ved vandløbsregulering. Det største landvindingsarbejde i historien er Skjern Å. En vinterdag bliver åen flyttet over i et nyt leje. En lige kanal, der hurtigt kan lede vandet ud i Ringkøbing Fjord. Tilløbskanaler bliver anlagt og pumpestationer bygget. Pumper, der kan klare 7.000 liter i sekundet.
Hedeselskabets lange kamp for at opdyrke heden lykkes til fulde. Mange engarealer er omdannet til agerjord, og landbruget høster store økonomiske gevinster. Men det sætter også gang i miljødebatten, og debatten om befolkningens forventninger til det danske landskab. Hedeselskabet har i væsentlig grad forbedret landbrugsøkonomi, og i det store hele er det lige kommet smukt landskab ud af det. Dette er ikke sket uden tab af betydelige naturværdier, især fordi Hedeselskabet alt for ensidigt har betragtet udyrkede områder som noget, der for enhver pris skulle kultiveres. Planter og dyr, der før levede på de ferske egne, forsvinder, og forureningen af Ringkøbing Fjord tager til i takt med, at Skjern Ås selvrensende effekt forsvinder. Naturen lider stor skade, og i 1966 sætter en ny lov en stopper for de store landvindingsprojekter. I 1998 beslutter et bredt flertal i Folketinget, at cirka halvdelen af engarealerne skal genskabes, og at åen igen skal sno sig i landskabet. Historien bliver et symbol på Danmarks udvikling fra landbrugssamfund over industrisamfund til et moderne samfund med fokus på miljøet.